Godt. Godt. Det er fredag. Ej, mand, der er allerede is på. For helvede. Så I det? Det var fandme ikke flot. Det er 14 dage siden, jeg er ude. Og jeg har ikke lyst til at vinterbade mere. Jeg gør det kun, fordi jeg ved, når jeg skal ud og ro kajak meget snart, når det der is er væk, kommer det mig mentalt til gode. Og det er bare så skide koldt. Der er is i. Jeg har ikke lyst. Kom så. Jeg havde ikke lyst, men jeg gjorde det. Og ved I hvad? Det er dejligt vejr. Solen skinner. God weekend.